Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg til Geeks Gone Wild, og det er et kæmpe LAN-party i Gigantum. Men først så skal jeg lige have åbnet den her pakke, som jeg har fået på posten af. Så lad os bare lige åbne den. Og det er simpelthen en DJI Osmo Pocket. Og det er et kamera, som der kan optage i 4K. Og det er bare sygt lækkert, fordi det er så lille i forhold til mit kamera, som jeg bruger lige nu. Fordi det er sådan nogle gange irriterende at gå rundt med, fordi du kan ikke have det i lommen. Men det her, det kan du bare have i lommen, og så kan du bare lige sætte op. Hvad så der, vloggen? Så det er bare sygt nice. Jeg kan lige åbne den. Så kan jeg åbne den, og så er der sådan nogle manualer og sådan noget, som man ikke får brug for. Så... den er lille. Prøv lige se, hvor lille den er. Du kan bare lige putte den i lommen, og så kan du lige tage den op. Den er så lille, og så kommer der sådan en her kasse med, som der passer perfekt til den. Du kan bare lægge den her i. Så er der nogle manualer og alt muligt, så jeg kan ikke lige vise lige nu. Men du kan bare have den her i, og så kan du bare have den i lommen, og så kan du bare tage den op og vlogge. Og den er rigtig god, fordi at mit kamera, den har ikke sådan en stabilisator, som, hvor man kan lave smooth billeder, men det kan med den her. Så det er bare sygt nice. Men nu skal jeg lige have pakket min computer sammen, fordi der er rigtig mange ledninger, og jeg skal have mine to skærme med. Så vi ses bare ind i Gigantium. Så er vi kommet ind i Geeks Gone Wild LAN Party, og jeg har min gode ven, Isak, ved den omgang. Men han gider mig ikke at blive vist. Kom nu, vis dig altså. Og jeg spiller lige nu på min computer. Jeg kan lige se lidt af det, hvor kæmpe sort der er. Sådan. Prøv at se her. Her sidder jeg. Så spiller Rumbær. Ja, og så har vi Felix her. En af mine gode ishockeyvenner. Og så har vi det her kæmpe, kæmpe LAN party. Det er kæmpe. Og så er der også boder og toiletter her, hvis man skulle skide. Og så dernede, og så er der boder, så du kan købe noget is. Og her er der sådan en scene, men den er ikke åben lige nu. Så er der bare en masse, der spiller her. Men nu skal vi bare game lidt sammen med min gode ven, Robert, der spiller på min computer lige nu. Og jeg ved faktisk ikke, hvorfor han gør det. Men vi ses bare senere. Så har vi fået gamet kun lidt. Ej, det var meget sjovt. Vi har fået gamet cirka 9 timer nu. Det er rimelig meget, men nu skal vi bare hjem og sove, fordi klokken er 2, tror jeg. Er det 2? Jo, det er 2. Men vi ses bare i morgen. Så er det blevet dag 2, og jeg kan lige vise lidt rundt, fordi sorry, fordi jeg ikke filmede så meget. Det var nemlig fordi, at der var en masse turneringer, som jeg skulle nå, og så glemte jeg også at komme med i den første, så det var lidt ærgerligt, at jeg ikke kom med i den første, så vi er lidt bagud, så jeg tror faktisk ikke, at vi kom videre, så det er øv. Men jeg kan lige vise lidt rundt. Her er der nogle 3D-printede ting. Kavambits. Og så er der bare sådan en hjælpedisk. Og så er der en kiosk herovre. En kiosk, med, hvor du kan købe vand, Red Bull, energidrik, alt det der. Og så er der et eller andet her, jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Jeg tror bare, hvor de tager en event. Og så kan man bare spille herovre. Fortnite, FIFA. Der er Fortnite længere nede der. Og så er der en kæmpe scene her. En kæmpe, kæmpe scene. Hvor der er sig. Streamer sådan herovre. Det er herovre. Jax er her ikke, og jeg er altså faktisk heller ikke. Blok er der. Men der, nogle gange så i går var Ella her. Jax style. Jarl og Blok, men de er ikke mere. Der er også Kreetu. Kreetu han er herovre. Jeg kan lige prøve at komme over til dem. De er herovre et eller andet sted. Han er også kommet hele tiden. Han var flink fyr af Kreetu. Og så har jeg også prøvet hans mus. For mig og mine venner, vi snakkede om den der mus, han havde.
Og så fik jeg lov til at prøve den. Så det var sit lækker. Men jeg kan lige han har hernede et eller andet sted. Et eller andet sted hernede. Han er dernede, ja. Og så sidder Kram og Fjelle, for han sidder ved sangopgaven. Men han har ikke lige. Der er mange, der ikke er her åbenbart. Kram, han sidder herovre. Men jeg ved ikke, om de er her alle sammen endnu. En er her i hvert fald. Det er Flames, der sidder herovre. Alle fra Flames, Sip, M, Kram, Kvito. De sidder her ikke. Her er Kvito. Kvito var der. Kvito var der. Jeg tror ikke, de bestemte så godt, men det var Kvito, der lige gik forbi. Så vi trænger godt. Men nu skal jeg bare lige spille lidt CS, fordi jeg har spillet Fortnite i 9 timer i går, så jeg har spillet OK meget Fortnite, så nu skal jeg bare lige spille lidt CS med min ven, hvor vi spiller Wingman. Jeg er kommet i Master Guardian, men vi ses bare senere. Så har jeg været herinde i cirka, lad nu af der, nu har jeg været cirka herinde i 9 timer, og vi skal have lidt mad, og jeg har købt, som I kan se her. En... Hvor er det, jeg kan ikke se det? Nå. En rynkepøls. Pølsehorn. Og så nogle tips. Tipserino, som er lækkert. For man skal altid have lidt snacks med. Ellers kan man ikke overleve. Du kan ikke overleve uden noget sukker. Du skal have sukker eller salt. Alt det der. Og så skal du have selvfølgelig også lidt energidrik. Selvom jeg ikke har drukket noget. Og jeg kan lide det. Så ja. Men vi ses bare senere. Så jeg kom hjem fra Geeks Gone Wild, og det var sygt fedt, og også rimelig hårdt, fordi jeg fik ikke ret meget søvn, så det var rimelig hårdt at spille i sådan 12 timer, og så skulle man sove, og så vågne op 12 timer. Og nu er det søndag, jeg pakkede sammen i går lørdags klokken midnat, fordi jeg nemlig skulle til kamp, og det var også rimelig hårdt, fordi at vi skulle spille med 2 kæder, og vi spiller normalt med 3 kæder, men vi spillede med 2, fordi vi havde 2 hold, fordi vi havde 2 kampe lige efter hinanden, så der var kun 2 kæder. Så det var rimelig hårdt, og jeg havde næsten ikke sovet, så nu skal jeg bare sove, tror jeg, og skal lige have redigeret videoen. Og den kommer nok ud på tirsdag, især nok tirsdag. Så det jeg filmede med, det var den her Osmo, og det var virkelig fedt at bruge den. Den var mega let. Jeg kan lige prøve lige, jeg kan lige tage den. Så gør jeg lige sådan der geværen, og så kommer der sådan en lille skærm. Og det er sådan en lille en, og så kan du bare se, hvad du filmer. Og den er rimelig fed. Og der er også OK kval på den. Bare sådan en lille en, så kan den have bare sådan en lille kamera, så kan du have mega godt kval. Så det er altså en fed ting, så jeg har købt. Det er altså virkelig nej. Men det var alt for den her video. Tak for at se med. Husk at like den her video, for gerne for flere af de her vlogs. Og tak for med. Husk at subscribe, husk at like. Vi ses i næste video.